hiver, der holder vi den 30 sekunder. 30 sekunder, så holder vi 10 sekunders pause. Ryster lige benene, slapper af, og så kommer man op igen 30 sekunder bagefter. Yes. Så skulle den gerne kunne gøre det mere perfekt, og ned igen. Herefter tager man selv Shibito, og så kan man få lov at øve den selv, når de lige har fået fat. Og så kan vi selv. Skal have hoften opover. Hoften er løftet, hoften er løftet. Og Dina, hun hiver, og hun hiver, og hun hiver, og vi lægger mærke til, at hoften er løftet lidt fra jorden. Lidt fra jorden. Lige der, lidt fra jorden. Og hun hiver. Og næste, hun vender sig om på ryggen. Så har hun stadig sit Shibito. Den her kan hun sagtens lave selv. Pres hoften ned mod gulvet. Hoften bliver virkelig presset ned med hoften. Der kan man godt, gulvet, der kan man godt bruge en forælder. Næste, den tager man på begge ben. Det er vigtigt, at vi laver alle øvelser på begge ben. Det her, det er bow and arrow. Igen, hun hiver. Og Bag ved skulderen. sørger for, at den er bag ved skulderen.